Hej Michael. Nej. Er du nogensinde blevet udsat for mobning? Ja. Kan du forklare lidt om det? Jeg fik buksevand. Hvornår var det? 2017. Så vigtigt, dreng! Skal du buksevand her, mand? Hej Michael. Hej. Hvordan kan man stoppe mobningen på arbejdspladsen? Så enten at gå til de mennesker, der mobber dig og sige til dem, at de vil sidde og stoppe. Eller du kan gå til din tærmand og sige, at du har lidt dårligt psykisk, fordi det her sker på arbejde, og så kan man tage det derfra med alle sammen, alle partner. Hvordan kan du påvirke din hverdag efter arbejde? Jamen, hvis du har kone og børn derhjemme, eller hvad nu er, en hund derhjemme, eller hvad det er, så kan det også påvirke din familie og dine børn, fordi de kan mærke på dig, at du ikke har så godt på arbejde. Måske også om natten med din kone. Det kan også være lidt dårligt der, fordi du ikke er rigtig på... Ja, hvor godt tegnet det der. Så simpelthen, jeg er jo med nede og bliver rørt, og det kan du også gøre selv, som jeg har gjort. Og plus jeg også er blevet formand for klassen, og jeg blev rørt. Så hvis nu er noget i klassen, som man vil have brug for hjælp til, så går man til mig. Så jeg er også en TR-mand. Jeg er bare ikke blevet uddannet endnu. Men også med mobning for eksempel. Så der kan man også gå til mig.